Nej, jeg burde lave sådan noget. Velkommen til Gay Beautiful Omega. Så beautiful. Vi har en masse kørende i dag. Ja. Vi skal vise, hvordan man lægger makeup på og sådan noget, ikke? Ja. Har du ikke lige et tuspil? Jo, nej, det har jeg ikke. Nå, okay. Ja. Nå, jamen, det viser vi i næste video. Så skal I lige se en før og efter med makeup, okay? Så kører vi. Og så også en hop ned i poolen. Sådan der, bum, der var den, ikke? Med makeup, uden makeup. Der var den. Nå, ses i næste Så Beautiful Challenge, bitch, Omega, det er, swag. Der kører vi næsebord challenge. Ja. Næsebord challenge. Og der skal vi råbe i klasseværelse. Med makeup. Vi ses. Steneren video, det der. Peace. Okay. Har du fake tryk nu? Så kan du ikke ramme den der.